Er du klar for tre spændende og inspirerende fotodage i Prag? Du kan blive med mig i rumhjulet. Jeg drar nat 19. december og tilbage igen 3. januar. Og der kan du vælge tre dage at blive med mig rundt på fouragering af øt og planlægge nyt kurs. Du kommer med rundt og ser en masse spændende ting. Får selvfølgelig samme opfølgning og inspiration, som du gør på mine vanlige kurs. Men til en mye billigere pris. Du giver bare 1.500 kroner for at være med i tre dage. Det er billigt, og garanterer, at du får nogle fine, spændende dage i Prag sammen med mig. Skynd dig at melde dig på, der er ikke så forfærdeligt mange pladser ledige.